Jeg hedder Bøllebop. Det her, det er min ven Paul. Men han har ikke set filmen endnu. Det er I nok heller ikke. Nu skal I se den. Ah, det er bare en joke. Nu skal I se den rigtige. Flere og flere skoler lukker nu i de små bysamfund, og børnefamilierne flytter derfor i stigende grad fra de små byer og ind til de større byer. Og borgmester Vagn Smits og skoleinspektør Sylvia Friis fra Lillebyskolen, ødelægger man ikke de små bysamfund ved at lukke skolerne? Vi kan jo ikke stoppe udviklingen. Elevantallet er ganske enkelt for lavt til, at vi kan køre en skole her i Lilleby. Den idiot skal ikke lukke vores skole, og slet ikke vores by. Ja, og vel også billigere. Det er også det. Men vi tænker nu først og fremmest på børnene. Så er krig! Jeg kan ikke klare ham, den lille, forrensesfulde Bøllebop. Bobbanrod, han er lærer. Herregud, knægten er kun 11 år. Nej, sikkert er en spændende lille tingis der. Så gør dog i dækning, kvindemenneske! Den lille møgunge. Frøken, det er fordi, du er så fuld af sæk. Du sagde gulerødder? Ja, ja. Lige her. Okay. Hvad er det, du laver? Hvilket? Din klamme svin. Bøllebop! En musical til på lørdag. I må være bindegale. De vil lukke vores skole, Valde. Ja, og du mister dit job. Jeg giver mig. Vi gør det sgu. Men når jeg skal løse ligninger og poetiske ord, det må du undskylde, det er Bøllebop! Nå ja, jamen det... Ja, det forklarer jo alt. Du er simpelthen hendes største forhindring for, at hun kan blive rektor på Storebyskolen. Så hun vil gøre alt, hvad hun kan, for at få dig smidt ud af klassen. Jeg skal selvfølgelig nok forbyde enhver form for musical her på skolen. Er de komplet vanvittige? De kan sgu da ikke forbyde noget, jeg går ind for. Det står jo i avisen. Hvem fanden kan udgive sig for at være mig? Så hvis Lillebyskolen kan skaffe elever ved at lave musical, så lukker skolen ikke. De læser op af avisen. Og det gør vi også, frøken Friis. Vi er trætte af at stjæle bolsjer for små børn. Forstår du det? Alle byer væk, hele byen fik et knæk. Fædre går for Mickey Mouse, de har druknet sig ihjel. Pluto fik det skidt, Bombe Joachim gik valid. Anders Signe tog til Skagen og med pornomodel. Sally er altså ikke glad. Er du vel? Det kan da godt være, men hvorfor skal vi kæmpe for noget, når det er totalt håbløst? Det lyder sgu da meget godt, hva'? Jeg har lige set 4 katte med høreværn. Tak for ros. Frøken Friis. Jeg har lagt en kage. Hvad? Har de lagt en kage? Ja, eller det er jo fordi, det er en lavkage. Drømmer om Bølle, at han bliver min en dag. Men hver gang vi taler sammen, bliver jeg dømme og svag. Men hjemme hos mig selv, når jeg sidder helt alene, så vil alle lytte efter, hvad jeg nu vil mene. Hjemme ved mit spejl, der gør jeg ingen fejl. Jeg er meget, meget bedre hjemme hos mig selv. Nu skal vi sove. Måske har de gamle været forelskede engang, men nu er deres hverdag blevet en vane. Med smålighed og surhed og med evigt skænderi. De må have haft en drøm engang om kærlighed og fred. Nu skændes de, og drømmen har de glemt. Jamen så åbn dog døren, menneske. Det er sgu ikke rigtigt. Jeg vil gerne kunne nå at opleve min pensionsopsparing. Så typisk for den håbløse ungdom. Bøllebop! Vi får ikke andet skæg end det, vi selv kan finde på. Og ved I hvad? Ved I hvad historien slutter med? Hold så, kom op, gæt det! Luk det der kamera! Luk!